Velkommen til Gamification for Real, vores medlemsbriefing omkring gamification i 2015. Her skal vi kigge på, hvad for nogle gamification-initiativer, der virker. 80% af al gamification derude, det virker ikke, fordi deres spilmekanismer bliver brugt forkert i forhold til målgruppen, og de typer, der ligesom motiveres af de forskellige mekanismer. Derfor vil vi kigge på, hvad det er, der virker, hvorfor det virker, og hvem der gør det rigtig godt. Derudover har vi lavet et spil, der skal facilitere brugen af de her mekanismer, så man ligesom får hands-on erfaring med at kunne bruge dem og forstå dem bedre. Velkommen til. Men hvad er så gamification? Gamification er brug af spilteknikker, spilmekanismer i andre sammenhænge end i egentlige spil. Den, som man ser oftest, det er de her point, badges og leaderboards, som bliver smækket på forskellige steder, hvor man vil gerne have dem til at udføre noget eller præstere noget. Man kan i øvrigt også lave små challenges, som folk skal gennemføre. Det er den nemme måde at se gamification på, og langt fra gøre brug af alle de psykologiske mekanismer, der er, som man virkelig kan spille på til at motivere folk. Derfor vil vi hellere lige kigge på, hvad det er, der motiverer mennesker og individer på et mere psykologisk plan, så I kan forstå de driver, der driver os. Men hvad er gamification så ikke? Spil for spillets skyld er for eksempel ikke gamification. Loyalitets- og reward-programmer er heller ikke gamification. Det er transaktioner og kompensation for at I gør noget. Gamification, det er noget, der engagerer spilleren emotionelt. Noget, der trigger de menneskelige drivers. Men hvad er det så for mekanismer, der ligesom virker? Hvad er det, der driver os mennesker? Hvad er det, der gør, at vi bliver motiveret og engageret i ting? Det er menneskelige core drivers, som vi kalder dem. Vi motiveres af forskellige ting, hvor de stærkeste motivationsdrivers, det er autonomi. Det der med, at vi kan gøre det selv, vi kan lægge noget af os selv i det. Vi udforsker kreativitet, vi skaber viljen. En anden ting er den her mastery, hvor vi forbedrer os. Vi har lyst til at dygtiggøre os og blive... og ligesom gå op, lidt ligesom divisioner i sport, hvor man ligesom kan gøre sig rigtig, rigtig dygtig ned i en division og blive den bedste der, og så rykker man så videre op. Og det er motivation i sig selv, det der med at blive bedre. Formål og mening. Den her altruisme er også en super stærk driver, at vi tænker, der er noget større end os selv, noget der giver mening for os. Så sats på at lave et formål med projektet. Fremskridt er også en driver, det der med, at vi kan se, at vi rykker os. Det tapper lidt ind i mastery, hvor man i fremskridt kan se, at man langsomt forbedrer sig. Så skab de her små muligheder for at se fremskridtet. Og ellers er den her socialiteten elementet. Vi er flokdyr som mennesker, vi søger de her relationer og forbindelser mellem mennesker. Så autonomi, mastery, fremskridt, socialitet, og så det her formål og mening. Det er alle sammen meget, meget stærke driver, som I kan dykke ned i og bruge i gamification, hvis I skal motivere og engagere andre i det. Udover det, så er der sådan nogle andre psykologiske drivers, I også kan spille ind på. Sådan noget med uforudsigelighed. Det der med, at man ikke lige ved, hvad det er, der sker. Det kender vi fra lotto og spil i det hele taget. Det der med, at man ikke lige er klar over, hvad der kommer, men det er spændende. Knapheden er også en psykologisk faktor. Det der med, at der er noget er i en begrænset mængde, eller lidt mere unikt, så andre ikke kan få det, eller det er inden for en specifik tidsramme, ligesom med auktioner. Det er også noget, der driver os. Og så er der det med tab. Hvis man har fået nogen til at investere en lille smule af sig selv, eller sin tid, eller et eller andet i projektet, så er de mindre tilbøjelige til at trække sig tilbage igen. Så spil på den her psykologiske faktor, der hedder tab, kan du også. Og så er der besiddelse. Vi vil alle sammen gerne eje noget, og have del i noget. Vise, at vi har opbygget noget. Så besiddelse, det er også en sjov faktor at spille ind på. Men der er nogle forskellige core motivationselementer, og nogle andre wildcards der, som I kan spille ind på i gamification-projekterne. Men hvorfor fejler nogle projekter så? Altså, det er jo bare at forstå den her psykologi og menneskelige drivers og spille på det. Og dog ikke alligevel. For en stor del af de steder, hvor folk de går galt, det er, at de ikke forstår spillerne eller brugerne. Hvad det er, der motiverer dem, hvad for en hensigt de har.
hvorfor de er der. Så en stor del af det er rent faktisk at dykke ned i jeres brugertyper, og se hvem de er, og hvordan de ligesom specifikt skal motiveres. De core drivers, vi nævnte, de motiveres alle sammen, men i større eller mindre grad, og meget, meget afhængig af den situation, vi er i. Men de her små ting, de er altså rigtig, rigtig magtfulde drivers. Den der med, at vi gerne vil blive bedre, den kan I for eksempel se i vores opdatering af vores LinkedIn-profil, hvor vi kan se den her lille progress bar oppe i hjørnet. Hvis den ikke er helt op og tik, og man får sådan en lille positiv flueben, og nu er det gjort ordentligt, så er der et eller andet, der river i os. Vi har lyst til at gøre et eller andet, så vi kan få den derop. Det er gamification. At de så også gør det nemt for os. De stiller de her mål op for at få plus 5%. Så kan du udfylde det her. Eller du kan beskrive din nuværende stilling, og så kan du også på 5% op. Så de laver de her små, overskuelige skridt, som man så kan vinke af og få sådan en lille psykologisk, kemisk dosis i hjernen, der siger, det var rart. Og det er netop det, de der psykologiske, menneskelige drivers, de gør. Det er urfaktorer, der styrer os. Så det der med, at man kan spille på det, det er super stærkt, hvis man gør det rigtigt. Vil I også høre om, hvordan Nike fastholder mere end 30 millioner brugere ved hjælp af gamification? Fitocracy, som også er en sundhedsapp, hvordan de ligesom kan motivere brugerne, selvom brugerne er træt af gamification features, som de kender dem. Vi hører, hvordan USA's hær rekrutterer personale og kadetter ved hjælp af gamification, eller vi hører, hvordan HIV, smitte og virus kan standses ved hjælp af gamification, eller hvordan man kan få teenager og børn til at gøre deres pligt og redde deres senge, gå ud med skraldespillet ved hjælp af gamification i en digital tidsalder. Eksemplerne er mange. De gode eksempler er derude. Så hvis I benytter de der mekanismer og de menneskelige drivers og spiller på det, kender jeres brugertyper, hvad de ligesom bliver triggeret af, så skal I nok lykkes. Så bliver I ikke en af de 80%, der fejler. Hos Innovation Lab har vi udviklet et spil, der gør, at I kan få hænderne ned i det. I kan få hands-on erfaring med de mekanismer og de brugertyper, der ligesom findes. Derved kan I ved egen hånd gøre det anvendeligt og forståeligt. Hvad er fremtiden for gamification? Sker der noget nyt, vi skal holde øje med? Hvordan skal vi forholde os til det? Hvem gør det godt? De 20%, der ikke fejler, de skal så naturligvis lægge vægt på de her menneskelige drivers. Tag de her mekanismer, der præger vores emotionelle færden og laden, og så engagere os på den måde. Det med, at vi har quantifiable self, som er en anden trend, det der med, at vi skal have tal og statistik på os selv, vores medmennesker, vores familie, hvad det er, vi laver. Vi har det allerede i vores uger, der holder styr på, når vi er ude at løbe. Vi har det i vores telefoner, når vi kommer og går. Vi har det i vores fitnessabonnement, der holder styr på, hvor mange gange vi har været der i løbet af året. Det kommer også ind i hjemmet ved hjælp af de her smart home devices, som holder styr på, at børnene nu kommer hjem til tiden. Tandbørstningen, hvem børster mest tænder, hvor meget tænder, hvor tit og hvad for et tidspunkt. Det her med, at vi skal drikke en masse vand hver dag, så kan vi sætte en lille følger på vores vandglas, der så måler, drikker vi nok vand, og drikker vi det øvrigt i løbet af hele dagen, så vi har en væskebalance, der er i orden. Det med, at vi kan bruge gamification-teknikker oven i det lag, det er så naturligvis, at vi ligesom kan motivere og engagere folk til at spare på strømmen, spare på vandet, blive bedre til at børste tænder, få en god når vi skal drikke en masse vand i løbet af dagen. Gør folk motiveret og engageret i at gøre det bedre for sig selv, for sin familie, for sine medmennesker, for sine kollegaer. Og så bruge de her menneskelige drivers og motivationsfaktorer til netop at gøre det. Så det bliver sjovt, så det bliver en leg at blive bedre selv. Rigtig god fornøjelse med jeres gamification-projekter. Hvis I har lyst til at spille et spil med vores gamification-codes, og på den måde få hands-on erfaring med mekanismerne, så kan I kontakte os. Og så ellers håber vi at se jer til næste briefing. Hej hej.